Oplev en festlig nytårsaften i selskab med Klub Nord i Ulsan Centeret. Morten Kok byder velkommen til en kulinarisk aften med velkomstdrink, fire retters menu, nytårsdessert inklusiv vin, kaffe og kransekage. Når klokken slår 12, kan fyrværkeriet over Aalborg opleves fra Ulsans balkon. Helt eksklusivt tilbyder vi Klub Nord medlemmer overnatningen på First Hotel Aalborg, lige ved Aalborg Havnefront. Se meget mere om arrangementet på klubnord.dk.